Boys, jeg har triste nyheder. Jeg er sgu blevet en fattig mand. I FIFA i hvert fald, fordi jeg har basically smidt hele min klub væk for packs til at lave content. Det er så der er faktisk meget stor pres på, hvis jeg ikke får noget godt her, så er det faktisk virkelig skidt. Jeg har basically sådan rinset hele min klub fra basically alt højrated. Så. Ja. Men hvad skal vi så åbne er spørgsmålet selvfølgelig. Det kan I da se på skærmen her. Vi har, well, premium guldpakke. Okay, det er ikke så godt ud det første. Ignorer det første, men kig på noget af det her. Pakke med sjældne spiller, mega pakke, og vi kommer lidt længere videre. There we go. 2 gange 81 plus, 10 gange 83 plus, dem har vi 3 pakker af endda. Vi har en icon pack, ladies and gentlemen, og vi har også den her blandet kampagne pakke på 87 plus, hvor basically bare, det er bare en fastfrost pakke med minimum 87 rating. Vi har lige nogle insane packs, og som om det ikke er nok, men det er ikke nok, okay? Det bliver endnu vildere end det, fordi prøv lige at tjekke her en gang. Vi har 2 forskellige player picks. Vi har en, enten Road to the Knockouts, Pioneers, eller Centurions, eller TT, som ikke engang ved, hvad fuck er. Jeg skulle sige Trophy Titans. Det er det jo ikke engang. Det var sidste år. Jeg kan ikke huske, hvad det er, men der er 84 plus. Vi kan vælge 1 ud af 3, så har vi også 1 ud af 3 året, der gik. Så basically bare en masse. Ja, jeg har lavet en masse. EA har pumpet SBC'er ud. Altså legit, hvad fanden er sket? Og jeg er faldet direkte i med begge ben. Så ja, vi får forhåbentlig noget, der bare er en lille smule værd at vise. For ellers så er jeg meget, meget skuffet. Men skal vi ikke bare starte? Lad os starte med den her. Et player pick af 3 forskellige spillere, som er en masse forskellige ting. Og lad os se, hvad EA har gemt til os. Okay. Okay, nu kan vi se, hvad det her TT er. Gud fra det her. Hvad er TT? Nå, det er triple threat. 3 dobbelttrusler, det giver mening. Den der Thiago ser faktisk low-key lidt interessant ud. Den der Konrad Lammer er faktisk heller ikke helt så slem igen. Sådan Timo Werner. Lille fræk Timo Werner der også. Hvad tager man egentlig her? Så vi kigger sådan rent værdimæssigt, så er Thiago faktisk den klart billigste af dem alle sammen. Okay, fair nok. Så kommer Timo Werner, og så er der faktisk Konrad Lammer den dyreste her, som koster, hvad var det, 130k eller noget i den stil. Ikke at det prisen skal gå, det, eller det hele skal ikke gå op i pris, hedder det. Men jeg vil også sige, hvis jeg skulle umiddelbart have taget en, inden jeg overhovedet kiggede på prisen, så havde jeg gået med Konrad Lammer, basically fordi han ser ud til bare at have det bedste kort. Et kort, jeg måske har en potentiel chance for at kunne bruge, plus... Altså, hans kort bliver rent faktisk bedre. Bayern er legit sikret at gå videre i Champions League, og Bayern kommer nok også til at komme et okay godt stykke i Champions League. Så for mig er han bare et oplagt pick at gå med her. Der er faktisk ikke så meget mere at komme efter. Og så har vi til gengæld den anden spiller her igen. Åh, der gik, hvad fanden? Altså, er det legit bare alt? Er det legit bare alt, du kan få her? Det kan jo både være vanvittigt dårligt, men også vanvittigt godt. Jeg synes, Conor Leimer er en okay start. Lad os se, hvad I har gemt i posen til os på nummer 2 her. Nej, det mener de bare ikke. Vi får faktisk en Declan Rice her, som jeg legit har på mit hold. Men jeg kan ikke tage ham, fordi han er låst, og han var legit en SBC. Fuck, hvor er det egentlig nederen? For jeg kan huske, at jeg lavede den SBC, fordi jeg tænkte, jeg ville fortryde ikke at lave den. Og så blev vi bare fodret ham alligevel. Nå, men den der Morris, det var godt nok, okay, elendigt pick. Men ham her, Jonathan David. Nu skal vi lige se, hvordan går det for Lille? Okay, de fører faktisk gruppen, der er 2 kampe igen. De skal legit møde den laveste, det laveste rated, skulle jeg til at sige. Det holder ligger sidst i gruppen i næste kamp. Så skal vi ikke chatte Jonathan David, og så håbe på, at han faktisk bliver upgraded, og så rent faktisk måske kan bruges. Who knows? Det er vores 2 picks. Ikke det bedste i verden. Det var heller ikke sådan totalt elendigt, så... I guess we'll take it. Hold on, mine damer og herrer. Jeg er nødt til lige at afbryde jer her for at fortælle jer om den lækreste sponsor på kluden overhovedet. Selvfølgelig Eneba.com, som er fast sponsor her på kanalen. De er lækre, de er dejlige, de er fantastiske. Og jeg skal selvfølgelig nævne, at det her det er et betalt og sponsoreret indslag. Men det ændrer ikke på, at jeg mener, at det er en vanvittig lækker side. Hvis I ikke ved, hvad Eneba er, jamen så kig med her en gang, mine damer og herrer. Det er en hjemmeside, hvor I literally kan købe alt inden for spil. Hvis I vil have, som I kan sige, have Xbox Game Pass. Altså hvis I vil have noget til, hvis I vil have et iTunes gift card, because why not? Hvis I vil have FC Points selvfølgelig. Hvis I vil have PlayStation Plus memberships, whatever, bare generelt PlayStation Network gift cards, så er det herinde, I skal finde det, de har. Ja, en masse forskellige ting. Tjek forsiden her også. Det er ligegyldigt, hvad I spiller på. Om det er PlayStation, Xbox eller computeren for den sags skyld, så kan I finde en masse lækre deals herinde. Så hvis I står og mangler
et eller andet, hvad end det er, hop lige her og tjek for en god ordens skyld, fordi der er en god chance for, at I kan få en lækker deal, og så kan jeg også garantere jer for, at det er 100% trusted. Jeg har selv handlet der flere gange, og jeg fik mine koder med det samme. Så tjek de ud, kan stærkt anbefales. Tak til Enebo selvfølgelig for at sponsorere, men lad os selvfølgelig komme tilbage til det hele handler om. Men så skal vi altså også bare i gang med de her pakker her. Jeg tror lige, vi starter med at jerne igennem de her guldpakker her, som vi formentlig ikke får noget som helst godt i. A few moments later. Yep, det var trash. Nu har vi nogle lidt sjovere pakker her. Basically i dem alle sammen, lige det der er. Okay, næsten alle sammen er der faktisk en garanteret rating, så det kunne godt gå hen og tegne godt i hvert fald. Så igen, vi jerner igennem, når hvis der er noget, der er værd at vise, jamen så får jeg det at se. Måske allerede i den første her. Oh, vi får faktisk en virkelig rated. Ja, man. Fair play. Det er sgu i orden. En kroatisk center midt fra Real. Tager vi en Luka Modric? Det tror jeg da lige præcis, at vi gør. Ja, tak, mine damer og herrer. Og ratingen kommer... okay. Goddammit. Folk siger det der med, at hvis ratingen ikke kommer frem på boardsene, så det, kan man se, det er en double walker. Er det rigtigt? Og jeg synes bare, der gik meget lang tid før ratingsene kom frem, så jeg troede rent faktisk, at det var double walker. Well, det er stadigvæk virkelig, virkelig godt. Surface... Fuck, jeg er trash til at snakke. Wow, vi får sådan en Olivier Giroud. Let's fucking go. Okay, helt sikkert. What a pack. Come on. Vi får altså en surface rated walker Luka Modric. Ja tak, vi tager faktisk en inform i samme ombæring. Olivier Giroud, det kan noget, han er fra det her Best of Team of the Week. Jeg vil så sige, at alle spillere fra det Best of Team of the Week, jeg kunne pakke, så er det lidt nederen det Giroud, men sådan er det. Stadig nice. Det er faktisk en oprigtig virkelig god pakke. Det her, det var legit bare den der 2x81 plus pakke, som var en SBC, man kan lave ved at sende 11 sjældne guldspillere ind. Så det var faktisk vanvittigt godt, det der. Er det en Kobel, vi får her? Wait, er han ikke? Er du walker? Kom med det. Det er han der, en lille surfish rated. Let's fucking go. Vi tager sgu den warm-up. Det kan sgu da noget af det der. Igen, bare en helt standard pakke. Surfish rated? Not bad. Er han tradable endda? Det er lige det gode spørgsmål her, fordi nu så kukker vi lige pludselig. Han er ikke tradable. Okay, well. Fair play. Kim Min-jae ligger også i pakken. Ikke så dårligt igen. Det var faktisk virkelig, virkelig godkendt det der. Ser bedre og bedre ud. Og vi har stadig meget få pakker tilbage, så lad os håbe, at det bliver ved med at være godt. Vi kommer faktisk til nogle af de lidt insane pakker nu også. Vi har lige den her sidste her. Pakke med sjældne spillere. En 50k pack. En er minimum 83 plus. Og vi får et special card her. Er det en Bruno Guimarães? Det er det da. Det er en Joe Linton i lynetorten. Hvad fanden hedder det egentlig på engelsk? Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Men sindssygt. Okay. Ja tak, siger jeg da meget gerne. Det er et insane kort, det der. 86 rated. Og han kan jo blive upgraded. Jeg har ikke... gotta be honest. Jeg har overhovedet ikke læst op på, hvordan den her promo den fungerer. Men det ser ret godt ud, det der. Han går kun for 30k. Okay, det er ikke det vildt. Hvad? Bro, hvem fanden har budtræner? Okay, whatever. Han går for 30k, cirka ikke det vildeste i verden. Han kan jo blive upgraded. Igen, jeg har ingen idé om, hvordan fuck det foregår overhovedet. Så hvad, han får 1 plus, hvis Newcastle vinder 1 af de næste 4 kampe i Premier League. 2, hvis de vinder. Han får 2 oven i det, hvis de vinder 2. Og han får 1 oven i det, hvis de vinder 3. Og det er fra den 24. november. Jeg har overhovedet ikke forstået. Jeg ved, at de lige har vundet mod Chelsea. Ja, tak for det. Tak skal I have. Shut up, okay? Men ja, han skruer han da selv i den kamp, for fuck's sake. Så jeg ved ikke, om det der så er hans upgraded kort. Jeg har overhovedet ikke fulgt med. Men jeg kommer da til at gemme ham, og han kommer da helt sikkert til at skulle bruges, hvis der er en re-upgraded, fordi det kunne faktisk være ret lækkert. Så ved du hvad? Fuck hvor nice, vi pakker legit et promo card, mens det er i promo. Jeg kan ikke huske, når jeg sidst har oplevet det. Så er vi der, altså. Vi har 5 pakker tilbage. 3 af de her 10x83 plus, det kunne godt gå hen og blive ret lunt. Det er 30 spillere, mine damer her. Så har vi altså Nikon pack, og vi har den her festpose pakke også. Så lad os da bare længe os tilbage og nyde showet, og lad os se, hvad der dukker op i den allerførste her. Polsk målmand. Det kunne godt være en Stensny, og det tror jeg rent faktisk også, at det er fra Juventus, som kommer ud og laver en lille walkout. Og hvem kommer ellers frem? Det gør Mathijs de Ligt da. Let's fucking go. Vi tager en dobbelt walkout. Det kan noget. Elsker det, I har indført det lige pludselig. Det er sgu ret lækkert. Jeg vil så håbe selvfølgelig, at den anden walker, der kom ud bagefter, havde været lidt højt rated, men stadigvæk 2 safest rated. Og der er masser af spillere endnu. Lad os se, hvad har vi ellers? 84, eller hvad har vi? 85 rated, en masse 84 rated, og så altså, var det også mere eller mindre det. Så ikke det mest insane, men 2 walkouts. Det er en god start i hvert fald. Hvad har vi bagefter? Endnu en 83, eller 10 gange 83 plus. Brasiliansk målmand, det tegner godt.
Ederson. Vi tager en Ederson, mine damer og herrer. Let's fucking go. Er det også en double walker? Det er det da. Hvem tager vi ellers? Vi tager simpelthen the double trouble fra Manchester City. 9 rated Ruben Dias, 8 rated Ederson. Det er faktisk en fuldstændig vanvittig pakke, når du tænker over det. En 8 og 9 rated. Det havde været grinerne, hvis den anden målmand der kom frem lige var en Alisson. Lige lave lidt ping-pong der, men sådan er det. Der kommer det bare de to holdkammerater fra City, de to vanvittige defensive spillere fra Manchester City. Og hvad har vi ellers i pakken? En 3 rated inform, en 85 rated, 2 85 rated endda. Det var faktisk, den der pack var virkelig og rigtig god. Kun 4 spillerne var 83 rated. Og vi får den her inform også, som virkelig godt kan bruges lige pt. Der er mange SBC's, der kræver en inform, som samtidig også kræver ret høj rating. Alle informs koster basically sådan 50k nu eller sådan noget. Så det er faktisk virkelig worth, når du pakker det. Så det her var på alle mulige måder en rigtig, rigtig stabil pakke. Jeg har i hvert fald meget, meget svært ved at klage, lad os sige det sådan. Så lad os bare få den tredje årsted, og lad os se, om galskaben fortsætter. Så tager vi en norsk offensiv midt. Det ligner en Martin Ødegaard. Det er det også. Og er det en double walkout, vi har med at gøre igen? Kom med det, EA. Det er det da igen. Hvad tager vi den her gang? Vi tager en Jan Oblak. Let's fucking go, mine damer og herrer. Hvor er det crazy. Det er jo fuldstændig vanvittige scener. Vi er vidne til det her. Det er simpelthen 3 keeper walkouts i streg. Jan Oblak, Ederson og Stensny. Og 3 gange double walkouts i streg også. For de her 3 eller 10, 10, 10 gange 3 fest plus. Ja, jeg skal lige huske, hvordan man siger det. Det har været over al forventning. For der er så mange gange, man laver de her pakker her. Og du får legit bare ikke en skid. Så får du bare sådan 5 3-fish rated og 5 4-fish rated. Og så er det det. Og så er man sådan, nå, det var overhovedet ikke worth. Det har været sindssygt det her. Vi får faktisk 3 walkers i den samme pakke. Vi bliver legit forkælet med de her packs. Så meget, at det er lige for, man skulle gå ind og lave en enkelt mere. For jeg tror, man kan lave, er det 4 eller 5, du kan lave i alt. Jeg har kun lavet 3. Lad os nu lige se. Men hende over for os har vi pakket en milliard gange indtil videre. Jeg har kun en duplikat, som vi fik lige før endda også, så vanvittigt godt det der. Fuldstændig fornøjelse for EA for en gang skyld. Så lad os håbe, at det fortsætter. Lad os håbe, at vi kan bruge al vores luck på det her 3-pack, for det vil jeg slet ikke kunne magt. Vi har altså en her. Vi har en Surefish Raider, som enten er fra Road to the Knockouts, Pioneers, Centurions eller Triple Threat. Så igen, basically en fest pose pakke. Kom med det, EA. Please forkæl os. Vi tager en spansk CM. Oh nej, hvis det er Thiago, det er fucking Thiago, bro. No fucking way. Han fik legit som en valgmulighed før. Og jeg var inde og lige finder ham på footbin, og han går ikke for en fucking skid. Det er useless card, det der. Goddammit, det kan jeg godt mærke. Det tog lidt pusten ud, det der. Det gik lige så godt, og så får vi det her. En 7-fish rated Thiago. Som nok er noget af det dårligste, du kan få fra den her pakkefølge. Det var virkelig, virkelig skidt. Og den er lidt nederen. Den er lidt nederen, den her. Det må jeg indrømme. Men så er det godt, at vi i det mindste har en sidste pakke at slutte af på. Altså en icon pack. Hvor man kan sige, hvis der er en mulighed for, at vi kan gå fra højt at flyve til dybt at falde, så kan det i hvert fald ske her. Det var så godt med de der 10x83 plus pakker. Hvis vi går fra det til at få en Thiago og et eller andet shit icon nu, så vil det gør rigtig ondt, men lad os nu se. Der er ikke nogen max rating eller noget som helst, så fingers crossed, men lad os se, hvad EA har gemt til os. Come on! Hollandsk angriber kan være rigtig godt. Vi tager en Kluivert. Goddammit, vi tager en Kluivert. Fuck off, bro. Det er håbløst. Hvor er det, hvor er det ærgerligt. Det var så godt. Det var så godt. Det gik lige strålende. Det var nogle rigtig gode packs, vi har haft hele vejen igennem. Og så slutter vi bare af på det her. Den er fandme nederen. Den gør ondt. Det kan jeg godt mærke. Også fordi, når det hollandske flag kommer frem, så er der altså virkelig nogle gode muligheder. Der har legit været muligheder for en Van der Sar. Dennis Bergkamp har været okay. Van Basten har været decent. Cruyff og Rulit havde jo obviously bare været fuldstændig insane, men vi får faktisk legit den dårligste, jeg tror faktisk, det er den dårligste mulighed, man kan få. Men Patrick Kluivert, han kan overhovedet ikke bruge til noget som helst. Virkelig, virkelig skuffende. Og det er også irriterende, fordi jeg tænkte jo først, at der kommer striker frem, så tænker jeg jo, Johan Cruyff. Jeg kommer selvfølgelig til at tænke, at han er center forward. Så det kunne ikke engang have været ham. Så legit, hvis center forward havde kommet frem, så havde mulighederne været enten Rulit eller Cruyff. Eller Bergkamp. Wow, jeg kunne virkelig have blevet fucked på den Bergkamp der. Så, men stadigvæk, den er nederen, den her. Det kan jeg godt mærke. Den,
Ja, det var lidt en træls ind at slutte af på. Sådan er det. Game is game, som man altid siger. Jeg skal stadigvæk ikke klage. Jeg synes virkelig, det er nogle fantastiske packs, vi har haft. Helt op til basically det sluttede. Så det er lidt nederen. Man kan ikke vinde hver gang, men jeg synes egentlig, ordnet set, var det der faktisk en mere end godkendt pack opening. Så ja, med dem her, det var faktisk legit det for den her video. Jeg håber virkelig, at I nyder at se med. Jeg har i hvert fald nyt at lave den. Det var en kæmpe fornøjelse. Så andet der kan sige, at hvis I nyder videoen, smid lidt like, subscribe, hvis I gjorde det nu. Og andet der kan sige, tak for at I så med alle sammen. Peace out.